Velkommen tilbage til Random Minecraft Gagspan Gaming episode 16. Jeg synes, Lucas, what we doing? Og Birk, han har været tvunget med. Han gad ikke med, men nej, vi tager... Nej, lad nu være, man. Jeg magter det ikke, John. Vi... Så nu har Birk bare tænkt sig at fuck hele mappet op, fordi han bare er så... Jeg går bare rundt og ødelægger alle muligheder. Fuck you, crack. He's fucking irritated and on crack. Birk takes crack. Og vi er jo i gang med at bygge alle mulige crash shit, Banshee. Just look at all the crazy shit with Billy. Look at that. Look at what we building. That's right, Banshee. We just building stuff. Building a room. Det er faktisk sjovt, fordi det sætter. Er vi bygger, eller? Yes, we are building and creating and... Jeg troede, du sagde pickaxe. Hold den kæft, at jeg smækker dig med min tissekone lige i fjeset, mand. Don't be that nasty, man. Right in the face. I'm gonna smack you with my man boobs. Oh, that's hot delicious, man. Give me the man boobs. Cause now right, you're a man. Så er der bare bricky ud over det hele, og så skal det bare smækky op i wally. Hvad er det, du laver? Hvad is... Nå, det er det der. Jeg kan sgu ikke noget. Det var sgu ikke mig. Åh, ja, hvad er det der? Ej, man. Hvor er jeg dunko, man? Ja, hvad fanden du laver? Ja, det er lige bare lade være med at gå ned i hovedet. Hvor er jeg dunko, altså klunko i min fjunko, altså. Du skal ikke fungo i min jungle, du god. Whatever you say, Captain Shogo, altså. Jeg har lige været spillet kaffe, Lottie. Har du spillet kaffe, Lottie? Jeg troede, du ikke havde noget kaffe. Så er det i gang. Jeg troede, du ikke havde noget kaffe. Jamen, jeg har lige hentet den jo. Jamen, jeg har ikke noget kaffe. Jeg tror lige, jeg skal lave mig en birk. Jeg havde faktisk sagt, jeg sagde faktisk til Katrine her tid i dag, at jeg skulle spise noget marabu-chokolade og så en kop kaffe. Ja. Problemet er bare, jeg har ikke noget kaffe endnu. NEJ! Jeg har ikke noget kaffe endnu. Hvad tid kommer du på lørdag? Det ved jeg ikke. Skat! Kan du blive kaffe til mig? Det ved jeg ikke. Jo, kommer du lave kaffe til mig? Min kæreste laver bare kaffe til mig. Ha? Ja, du er fjernsynet. And she's not on drugs, you know? Det er fordi, det er Gagspan Gaming, så er vi sådan lidt mere, du ved. Hvorfor? Lidt bedre slasket i det. Prøv lige en gang at fortælle mig her. NÅ! Det er simpelthen sådan, de gør. Hvad snakker du om? De vokser ud. Men jeg havde slet ikke tænkt på det. Hvad snakker du om? Så det er jo derfor, de aldrig bliver til noget, jo. Hvorfor noget? Melonen. Fordi at de skal for fuck's sake, altså. Det er også derfor, jeg spurgte, hvorfor... Jeg opdager, hvordan melon gror. Og dem dernede, jamen, der skulle lige gøre noget der. Jamen, først så skal de blive klunky, ikke? Hvis der er glas, de skal de først vokse, så skal de vokses op, ikke? Så vi tager lige noget bone og mel der, ikke? De giver dem noget super crazy Viagra til blomster. Ja, du skal ikke hjælpe dem. Jeg skal se om det, altså det er proof of concept, ikke for helvede. Birk, du kan... Prøv at høre her, ikke? Viagra til blomster. Birk, så længe der bare er lys. Der behøver ikke være sollys, det kan også bare være fakkellys. Fakkellys. Der kan jo ikke gro melon her. Så jeg burde ikke noget have en plant dernede, hvis du ikke kan lave noget på den plant. Jeg kan jo ikke gro melon. Du annullerer den melon, der skal være her for at lave melon dernede. Det er Der kan der ikke noget til det. Lad være. Det er ikke mig. Det er borgmesteren af alt. Lad være. Lad være af Minecraft. Yes, that's fair. And I demand you to stop mining in these areas. The peaceful habitats of wild animals and crazy drinks and drinky boingers. The sand falling down. All that, very beautiful, just putting it right here. Stick at me! NEJ! Oh, I want to lay på løgnet, den der. Den er ikke god, den der.
Det er sgu ikke min skyld. Det er sandt, det er. Det er sandt, det er. We got it all. Den er ikke moderne mere, så hvis vi går rundt og nynner den for jer selv, så kan vi sgu have kendt, at I taber. Så har jeg sagt det. Hvad for noget? Hvad du snakker om? Taber. Hvad du snakker om? Kaffe. Åh, yes. Fuck af med det sand crack, altså. Oh, you hurt my voice. Skal det rigtige sand crack, ikke? Try to listen how smooth my voice is. God, det her, altså. It's very nice. And I'm actually speaking English all the time. Oh my god, this English last play. Skulle ikke engelsk... In my hand and I don't understand what it... Skulle ikke engelsk let's play... Skulle ikke... Hvad snakker du om? Snakker du om? Det er Brian fra Danmark i en dalsling. Suck me in the face and call me Gustav. Gustav. We just need to dig into that for raw materials. Du skal jo sige, som om det er sang. You just need to dig into that earth. Looking for raw materials. Du lyder ikke voldsom nok. You just need to dig into the earth. Det skal som om du er gang med at klemme den største lort ud af røven, imens du bare har brugt den. Altså. Til 120 volt, ikke? Med sådan en kvart ampere eller sådan noget, ikke? Og så mens du sådan har strømmen igennem dig, så skal du bare... You need to dig into the earth for raw materials. Har du noget kul, Benny, forresten? Fordi at, vi mangler sgu noget kul, det her. Nej, jeg har ikke mindet noget som her. Jeg ved, hvad den sidste skal hedde. Lige her, den mangler her. Jeg har ikke noget skilt, jeg kan ikke lave en. Jeg har to skilt til her. Værsgo. Det er pile. Er det en pile? Må ikke tage? Er det en pile? Yes. Du fik sign. Ja. It's a sign. Ja. Du tog den. Jamen. Hvad? Ja. Mm-hmm. Jamen, hvordan gør du? How do you do it? How do you do it? Nej, hvorfor har du ødelagt det? Nej! Hvad? Hvordan gør du det? Hvorfor det? How do you do it? Crouch, og så tryk. Men giv mig lige et skilt først. Ja, værsgo. Der er noget, der brænder herovre. Let me kill it with fire. Ja, Birk, her Birk. Hello? Ja. Mm. Du shifter, som om du skal skide, som du ved. Kig på mig, ikke? Og så trykker du. Kig på mig, og så... Kig på mig, og så klem dine ting ud af bunge i din gung. Hvad? Kig på mig, og så klem dine analt ting ud på mig. Klem dine ding, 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 ding. Klem dine lille... Du kan trods mig. Klem. Klunk. Yes, I like my life, altså, far. Og det er jo sjovt, fordi Birk, han kender faktisk en, der hedder Lukas Nielsen. Ja, jeg kender en, der hedder Lukas Nielsen. Min fætter hedder også Lukas. Jeg har spurgt ham, og han har skrevet under, og han vil ikke sagsøge mig. Nej, det mener jeg heller ikke. For min hvad? Fætter, han, altså, min fætter. Hvad? For hvad? Er sådan noget hits, og sådan noget lynching. Don't use my face in my video. Ba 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 ba. Bare giv mig penge, gung. Giv mig alle dine. Jamen jeg savsøger dig, for jeg giver mig nogle penge. Jeg savsøger dig, fordi jeg ikke får nok penge. Jeg savsøger dig for den sag, jeg har kørt. Hvad er det, hvad du laver her i kanterne, altså? Jeg galler, min pik den bliver galler, altså. Er det det, jeg laver, eller hvad? Jeg er gerne med at lave en ny... Nej, men der var nogen, der sådan tager de fjernede planten, altså også. Nå, det var sgu hurtigt dengang. Jeg er i gang med at lave en bujshibu for ding. Altså, har du slet ikke lagt mærke til at gøre den større hele tiden? Ikke, det er ikke fede pikken, ikke, det er fanden...
Right in the face, man. Caleb, vi har sgu da det der redwood eller spruce root eller hvad man kalder det. Vi har det. Redwood eller spruce root. Det er for noget. Hvad er det her? Hvad sker der her? Hvad sker der her? Hvad sker der her? Hvad sker der her? Jeg vil tage en bid her i væggen der. Nå, together, man. Man skal ikke kaste med dødt kød, når man selv bor i en gammel hest. You just need to clap your balls together and sing with me.